Hej folkens, og velkommen hertil. Det ser lidt rodet ud, men jeg er faktisk i gang med at pakke lidt sammen. Fordi jeg er i gang med at rydde op med Lego, jeg har, og sortere dem. Og så er jeg i gang med at rydde op herinde. Det ser lidt åndssvagt ud, men jeg håber, det bliver bedre. Det gør det, fordi jeg har et stort lyst til at rydde op og sådan noget. Det er derfor, ser jeg lidt rodet ud. Men lad os ikke spille mere tid. Jeg har fået en pakke. Fået en pakke, men jeg har købt indhold selvfølgelig. Og det er en Blu-ray. Min tanke er faktisk, jeg ved måske godt, hvad det er, fordi jeg har bestilt sæson 9 og 8. Og lad os ikke spille tiden. Ja. Liste. Jeg har bestilt Smallville sæson 8. Og jeg har også bestilt sæson 9, men der var noget med mit hævekort. Den var udløbet, tror jeg. Eller ved jeg ikke. Men jeg får snart et hævekort, for nu er jeg løb død. Så. Og jeg skal lige se, om den kan køre på min region. Det tvivler jeg faktisk lidt på, fordi jeg kunne ikke se, hvad regionen den kunne køre på. Men det ser ud til, at den godt kan køre på min region. Jeg er ikke sikker. Bagsiden ser sådan her ud. Siden. Jeg bestiller sæson 9 senere, fordi jeg tror, at den ikke gik igennem. Så ser bokletten ud. Rigtig fed. Bagsiden. Ligesom Superman kostume. Rød bluse. Eller kostume. Med en rød kappe. Ja. Men det er jo bare en jakke. Og sådan ser jeg. Det er ud sådan her. Og fordi jeg ikke gør det som jeg plejer. Med at gøre det. Fordi der er så meget rod. At jeg ikke kan gøre det rigtigt. Næste. Det her er jo en episode guide. Og her har vi, Doomsday. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men han spiller mange roller. Han spiller med også i Star Wars The Force Unleashed, Etteren og Tårn. Og han spiller rigtig mange gode roller. Både stemmer lægger han Star Wars til og forskellige ting. Så helt vildt godt. Og her har vi det her, jeg ved ikke om man kan se det godt, jeg skal tænde spejlvendt, når jeg rydder rundt, fordi at, det er lidt træls, men sådan er det. Det her, hvor sæsonerne faktisk bliver bedre igen. Jeg synes, sæson 1 og 2 var god, rigtig godt, men så begyndte det at dale lidt ned, og så efter sæson 8, 9 og 10, så gik det rigtig godt igen. Det er sådan min opfattelse, men jeg kan godt lide alle sæsonerne alligevel, uden tvivl, især når det er Superman-fan. Jeg skal rette den, sådan. Og jeg har set dem, men jeg kan ikke huske det. Og sådan her. Skal se den vej. Og den her vej. Og hvad jeg har hørt, at i den her version af Doomsday, bliver Doomsday faktisk en, jeg kan ikke huske det, bliver Doomsday egentlig en god person. Eller, det har jeg glemt. Nå. Disken ser faktisk rigtig okay ud. De har, jeg ved det ikke, de ligner, det er faktisk det samme begge det. De har rød og blå ude i kanten, så de, jeg behøver sikkert bladre. De har rød her og blå herover, og det har de også på de andre disk, udover det fra episode fra
25. 22. Fra 1 til 22. Og jeg har stadigvæk lang vej for at få sæson 7, som min veninde har lånt. Og 8 har jeg nu. 9 mangler jeg. Så jeg var fra kun 2. Så er jeg færdig. Så kan jeg gå i gang med Arrowverse. Men jeg vil sige tak, fordi I så den her review med Smallville. Jeg er faktisk lige kommet fra spænding af, og lige kigget min postkasse. Hvad fanden er det? Der er en pakke. Nu ved jeg det. Så nu mangler jeg bare sæson 7 og 8. Ja. Og vi ses nok igen. Og jeg vil sige også rigtig mange tak, fordi I har set min Power Rangers film. Og I har liket så mange her nu har set den. Og det har taget mig lang tid. Men nu er jeg i gang med et nyt projekt. Og jeg kan ikke sige, at jeg er helt præcis, hvad jeg har tænkt på. Men måske en lille spoiler. En lille spoiler. Det handler om det her. Både og, men det handler i hvert fald om en kappet crusader. Hvad så med den? Hæ? Det er du der? Hej folkens. Og velkommen til igen. Jeg har valgt at filme lidt med Mette her. Hvad må det? Hvad er han der med det? Ja, hvis man kan se mig også. Ja, har du ligget der? Jeg har lige været ude at handle. Og jeg har fået gæster på besøg i dag. Og det er Mette. Det er Gizmos kat. Så hun er på besøg hos mig. Ja. Jeg skal ikke sige det, men du er en dum hund, ikke? Du er en dum hund. Og det vi skal snakke om, det er også en ting, vi skal snakke om nu. At det er en ting, jeg har købt. Og det er en mikrofon. Det er en Snowball Black. Jeg kunne også vælge en hvid og en lyserød. Men jeg valgte en sort, og jeg købte en Bilka Kolding, men de havde vist kun den sorte, ellers kunne jeg få den hvide, der var i demo. Men jeg synes, det her var fint nok. Man kan spille Blue, Skype og alt muligt, og den har god kvalitet, når jeg skal lave livestream nu, og ikke bruge mit kamera til at snakke i, fordi så lyder det ikke så godt. Det her vil lyde måske lidt bedre og sådan ting, og det vil jeg glæde mig til. Og det er ikke en med kamera, det er en mikrofon, så jeg håber det bliver rigtig godt. Så lad os gå ind og se videre på det. Og jeg købte det i Bilka. Jeg har lige gjort det lidt nemt, så det er nemt at komme til. Men jeg har ikke været inde og se det helt, så det er frisk åbnet. Ja. Så åbner vi det her. Jeg tror det er brugsanvisning og hvad for nogle produkter de har med at gøre. Og et ben, så man kan holde det stående. Og ledninger. Og det var det i den der. Den her. Så. Og her har vi selve, vi skal i gang med. Her har vi bolden. Snebolden, der er sort. Meget ikke kompakt på den måde. Den er meget sådan, den er tung. Men og kvaliteten ser godt ud, og jeg glæder mig til at bruge den til at lave video på den og mange andre ting. Jeg har aldrig haft rigtig en mikrofon, men det er mange år siden jeg har haft. Jeg har også haft en Logitech mikrofon og lavet Skype på i man kan sige gamle dage.
Der var også vist også mikrofon og videokamera til. Og her har vi ledningen. Og det er sådan nogle ledninger, man bruger, når man skal have en harddisk. Fordi jeg har en harddisk, men jeg har ikke nogen sådan en her. Den blev væk fra mig, så nu kan jeg også plukke ned i min gamle harddisk og se, hvad der er i. Så stikker man ind selvfølgelig der. Så har man et USB her. Og så er det direkte ind til computeren og sådan hjemme. Finder lige alt det her. Der er ikke noget, nej. Så tager vi lige den her fætter her. Fætter ben. Og så kan man stille, hvor man nu, hvor meget, tror jeg også, og det er meget simpelt, og så kan man skrue den fast her. Åh ja, det tager lang tid. Så. Sådan. Så kan man stille på den, hvor meget man vil dreje lidt på den, sådan. Så. Og sådan ser den ud. Rigtig fint til min fremtidige YouTube-videokanal. Og med at man kigger sådan. Hvad er det, jeg har gang i? Hvad har jeg gang i? Ja? Hvad med den? Hvad har jeg gang i? Har jeg taget din stol? Ja, hun plejer at ligge og sove i den her stol, jeg ligger i, så... Men jeg kan ikke fortælle om kvaliteten lige nu over. Det kan godt være, at jeg gør det på et tidspunkt, men jeg laver ikke den her video. Men jeg vil sige tak, fordi I så den her dobbelt anmeldelsesvideo med både Smallville og Snipbolden fra... Jeg ved faktisk ikke. Jeg tror, det er for Blue. Ja, Blue. Og det var billigt, og tak for Bilka med at hjælpe med at finde den. I hvert fald i Kolding. Så vi ses. Hej hej, folkens. Og nu prøver jeg at teste med min Logitech kamera, webcam med mikrofon, den jeg plejer at bruge. Og sådan vil det lyde nu. Og nu vil jeg teste, hvordan min Blue Snowball Black vil lyde. Og jeg har testet lidt og hørt lidt. Jeg kan høre en klart forbedring med Blue Snowball. Og jeg vil klart anbefale, at man... Køber den, hvis man er selv der streamer, gamer og sådan lidt af hvert. Og man skal helst ikke købe en kamera og indbygget mikrofon til. Fordi at jeg har ikke fundet ud af, at det lyder ikke så godt, på grund af den har to ting, den skal fokusere på. Så jeg vil sige, helt klart anbefaler en Blue mikrofon, når man streamer og spiller. Så tak for det.